med det, vi, det handlede om i, i fredags. Og det, som der ligesom skal nå at komme igennem, og det, han bruger den her slotmaskine til, det er, at der kan være nogle situationer, hvor man ligesom selv skal ind og, og branche. Vi kan se, han har lavet den første her med, der kommer de her symboler. Det skal vi på en eller anden måde have fundet ud af, hvordan kan vi, hvordan kan vi lige finde de her tre tilfælde. Og han så bruger, der bruger han noget if-else-værk. Så det, ja, enten det, eller når han så kommer længere ned, som er mere tricky, det her med, at, hvordan får jeg ligesom afgjort scoren på, på det outcome, ud fra den her tabel, der er til venstre. Og det er lidt kompliceret. Jeg har ligesom, han ender med at have de her tre løsninger, som er meget sådan R-agtige. Det, der er pointen i det her, det er, at når man går i gang, så med programmering, så skal man på en eller anden måde lige have hørt om det her for loopsene og det her if-else-værk. Og det, det, men det bliver puttet meget senere på i, i R, fordi R er et værktøj til at arbejde med store datamængder, og hvis man kommer til at manuelt at gøre nogle ting, f.eks. at loope igennem noget, som egentlig er vektorer, så kommer det til at tage meget længere tid, end hvis man lader R selv om, og selv om at udregne det, som I gerne vil udregne. For eksempel BMI. Så det skal vi prøve at se om, nu gør vi det første omgang her manuelt, eller på, på den, sådan, den traditionelle måde, som meget hurtigt kan blive for langsom, og så vil jeg lige prøve at vise, også hvordan man kan benchmarke sin kode. Altså, ligesom tage tid på, hvordan så kører det, så tager det at køre min kode. Men for lige at komme i gang, så vil jeg gøre det, at, som jeg også gjorde i timen, som egentlig prøvede at og løse den der opgave omkring BMI. Der var der, først havde vi ligesom et sæt med, med børn. Så nu siger vi children, som lå i en CSV-fil. CSV, data, og den hedder children. Og vi kigger lige på strukturen. Children, den findes ikke. Children. Ja, og der har jeg nogle variabler, og det jeg ligesom prøvede at arbejde med, det er at prøve at lave en sådan meget manuel måde at dele dem op i, altså lave en ny, hvad skal vi sige, kategorivariabel ud fra alderen, nemlig lave teenager og ikke teenager. Så det er ligesom opgaven. Ny kategori variabel baseret på. Godt. Og der er forskellige måder at gøre det her på. Lidt, så ser vi den hurtigste måde, men hvis man vil gøre det på den her manuel måde, så, skal vi lige, så laver vi en lille plads. Vi laver simpelthen sådan en ny søjle, der hedder children. Jeg kan jo kalde den status. Og så fylder vi den bare med de her pladsholdere, der hedder NA. Så har den fået plads til en ekstra variabel, nemlig den, der hedder status. Og hvis man gerne vil sidde og rode lidt, så kan man altid prøve at sige children, første række, fjerde pladsen, der smider vi en værdi ind, der hedder Kurt. Bare for at se, hvordan det virker. Så må se, der er hul igen. Ah, der var hul igen. Godt. Så var det, at jeg ville lave et, head to children. Og så var der, der var den her age, og så ville jeg gøre et eller andet med, baseret på age, og så gør vi det her i kommentaren, hvor vi siger, over, skal jeg lige se, hvordan vi fordeler sig den her. Den, vi kan bruge summary, summary på children. Og der er de så vel, og vi er nede på 5, men 13 er noget værdi, lad os lige prøve at kigge på det lige bare hurtigt histogram. Children age. Så kom jeg, okay. Så de ligger, hvis nu var sådan et eller andet, så ligger der altså en del herop. Hvis nu siger, at jeg laver snittet ved 13. Så vil vi sige, hvis du er over 13. Er over 13 er 10. Resten. Kid.
til dig. Yes, og så kan vi så gå i gang og sige, jamen, hvad gør vi med den første? For at få i gang den if, så skal der altså være en eller anden ting, som er true eller false. Det skal være en, så hvis jeg simpelthen skal if true, print teen, else print kid. Den her vil, som den er nu, altid blive teen, uanset hvad jeg går ind og vender vejret, fordi den her er ligesom hardcode coded. Det der er i det, det er, at jeg skal have et eller andet proppet ind i parentesen, som evaluerer til noget boolsk, altså enten sandt eller falsk. Altså hvis jeg siger 2 plus 4, den evaluerer til 7-tal. Men hvis jeg siger, if 3 plus 4 er større end 7, jeg kan prøve at gøre sådan her faktisk bare ikke. Jeg dropper if'et, så siger jeg bare 3 plus 4 er større end 7, så det bliver så false. Så det evaluerer altså til en boolean, når man har sådan en af de her fætter ind. Og det er derfor, man kan kigge på det her. Brug det her cheat sheet igen, vi er hernede og rode. Og der har der også nogen, som ligesom alle de her returnerer noget boolean. Så jeg kan også sige, hvis 3 plus 7 er forskelligt fra 7, hvad siger den til det? Det er også forkert. Hvis jeg siger 3 plus 9, så siger den, åh, det er sandt rigtigt, 12 er forskelligt fra 7. Nå, men det som vi er i gang i, det er, så det næste skridt, det er at tage en test child. Test, og nu skal jeg ikke skrive så meget, nu skal jeg bare en TC. Test child. Og du er sådan en helt, og nu tager jeg den ikke random, fordi jeg tager jo en eller anden række, 6. række, og så tager jeg bare alle kolonner, og så har jeg test child. Og der kan det være en god idé at se, hvad var det så, jeg fik. Det var en pige på 13. Godt. Og så er det så det, jeg skal prøve at få prøvet ind i der. Det vil sige, at jeg kan sætte tc dollar $h større end, hvad det så er, 13. Hvad bliver det til? Det bliver til false. Det vil sige, at det kan jeg prøve ind her. Tc dollar $h. Og nu er det pludselig afhængig af mit testchild, hvad der kommer ind her. Så hun er 10, men hvis jeg nu tog en anden, nu har jeg taget 6, så kan jeg tage 12. række, og se hvad jeg rammer der. Også, dem er der jo så mange af, men så nu prøver vi en sidste gang. Og ellers så lader vi bare køre. Også en teenager. Godt. Men det er jo fint, fordi vi kan hele tiden få det her til at virke så, indtil jeg rammer en, som ikke er. Et children. De er alle sammen. Jeg tror, man kan give mange rækker, kan man ikke? Jo, så nu kom der ind. 11'eren. Det her, det er jo meget manuelt. Så, bum, der kom en false. Så det får jeg altså. Og FTS. Ej, jeg ser præcis. Det var faktisk et meget godt eksempel, det her. Fordi R er en lille bitte smule forgiving her. Så den fortolker alle numeriske værdier, som er forskellige fra 0 til true. Jeg er faktisk lige lidt usikker på, hvad den gør, hvis det er minus 1. Ved 0, så ser den false. Hvad med den her? Nej, den er den ikke glad med. Det er kun, hvis jeg proppede 0 ind. Så vil den sige kid. Ja. Men det jeg også kan komme i, det er age større end 13. Så kan du gå i gang. Ja, for det her tilfælde er 11'eren faktisk en kid. Yes, så det her var i gang med det her var det, jeg så sagde var version 1. Så laver vi version 2. Putter test tan i en funktion. Så når man gør det, så er det, at man det første er lidt automatisk, give status på funktion, og så er spørgsmålet, hvad man vælger argumenter. Nu tager vi bare den, der hedder age, og så husk at kalde den noget andet end den age, der måtte figurere her i det globale environment. Bare for at undgå forvirring, så man kan tage, man kan l-age måske for local age. Og fordi nu er den der, jeg kalder, når jeg kommer til at kalde min funktion, så er den der LH, det er en lokal variabel. Den er tilgængelig dernede, så jeg kan printe den.
Lad os prøve det. Og hvis den der, hvad hedder det, hurtig debugger var input, colon eller andet. Sådan. Nu har vi en funktion, dukker op herover. Så skal jeg så bruge den. Så nu skal jeg her kommentar, lave funktion. Og nu gør vi det som helt manuelt, som man ikke skal gøre, når man har større datamængder. Loop igennem ved hjælp af index. Loop igennem hvad? Data framen. Index. Og som sagt, når man har med at gøre med vektorer, så er det egentlig ikke så fikst at gøre det her. Når vi kommer til at gøre med lister, arbejde med lister, så giver det meget mere mening, fordi der kan man ikke, det er jo ikke, der kan man ikke arbejde vectorized, fordi de har ikke samme længde. Men nu prøver vi så at sige, loop igennem. Hvad vil du sige? Jeg har min dataframe, og det er et for loop, når jeg ved, hvor langt jeg skal køre i, n, og så har vi en eller anden række. Children har 2500 observationer, så vi siger 1 til. Nu kunne jeg godt fyre det hele af, men nu siger jeg bare 5, bare lige for at se, hvordan det virker. Og sådan en skærm ikke løber fuld, så kan jeg bare, så skal jeg pille det id-element ud af min dataframe, den hedder children, det id-element, og så skal jeg jo have fat i vægten, som var den tredje variabel, tror jeg. Undskyld, alderen. Det var age, og man kan vælge at gøre det på to måder, man kan enten tage positionstallet, eller man kan sige age. Nu har jeg jo taget det element frem, og så skal jeg så kalde min funktion, så den hedder give status, og kalder argumentet, sådan. Stadigvæk er det sådan, at når man kører sådan en loop, at det der ligesom kommer tilbage, nu kan den her kommer til at cykle 5 gange rundt, første 5 rækker, men hver gang den har lavet er færdig med en tur, så bliver det, den ligesom har fundet frem til smidt væk. Det ligger i memoryen, indtil den tur er færdig. Hvis man vil gemme det, så skal man putte det i en eller anden datastruktur, der ligger uden for loopet. Og det er derfor, jeg har lavet den der NA-kolonne. Så vi kan jo putte den ind i children. Og det er stadigvæk den i det række. Og det var så NA-kolonnen, som hed status. Det var den fjerde. Nu bruger jeg tallet. Så det betyder, at nu, når jeg kører det her, så skulle der gerne stå noget fornuftigt i data frame, gift, status. Nå ja, klar, den er en print. Den er jo ikke så meget. Så det kan jeg ikke bruge det så meget. Det, jeg skal gøre, det er, at jeg skal jo returnere et eller andet. Så jeg siger return, og så kan vi sige, jeg skal return et output, som kan være hardcoder, og det her, hvis man vil se, at ting overhovedet fungerer, fordi nu har jeg pludselig siddet og lavet et eller andet, og tænkt, ups, hvad skete der hernede? Har jeg ødelagt et eller andet, jeg har overset? Så prøver jeg bare at lave det her op, hvor jeg ligesom laver en hardcode returværdi, det skal jeg lige med 23. Så kører vi den igennem, den printer inputtet, og så skulle det gerne stå det samme i children herover, så gerne stå teen, teen, teen. Yes. Det er det, der gør. Fint. Nu var det her ikke sådan super begavet, fordi det er hardcoded. Så jeg kan sige, hvis nu, at den her lokale age er, og så tager jeg jo det her op fra, så man kan enten ligesom gøre sådan her, eller tit når man laver funktioner, så tager man en noget eksisterende kode, 2, 4, 5, og putter ned, her, husk indryk, sådan at det hopper ind. Så havde den nemlig tch, det var kun det gjort den udenfor, fordi der er adgang til den der store dag, eller testchild, det var den her. Nu har jeg adgang til den her lh, som bare er tal, der kommer dumt med. Så det er jo fint. Og så i stedet for at printe, så skal jeg tildele det her en returværdi, så jeg laver en ret valg, det er sådan min. Men det kommer, altså, vi kommer ikke til at gøre det her særligt tit, fordi vi kommer til at arbejde med dataframes, og der kan man bruge vectorized operation. Det er mere, når vi kommer til at for eksempel webscrape og så videre, inden man når ind til dataframen, så kommer vi til at råde med noget af det her. Retvalg, så laver vi en tom fætter her, og i stedet for print team, så siger vi retvalg, du er dig, og så skal vi lige
det vil godt virke uden, altså parentesen gør ikke nogen skade, men lad os nu gøre sådan her. Og så returner vi teen, men vi returner rettet. Og så skulle det gerne være sådan, nu kører den her funktion, så skulle det gerne være sådan, at når jeg så kører den hernede, at så skulle det så give revalg til igen. Fantastisk. Typos er helt klar kilde til fejl. Så går vi ind og kigger, nu skulle den så gerne have de alle sammen teens, så det er fint. Men det var, nej, den første er åbenbart ikke, hvad er det, den første? 13, ja, selvfølgelig, det var over 13. Yes, den første er ikke. Genialt. Så vi siger, oh, det virker. Så i stedet for at køre det fra 1 til 5, så kører vi på dem alle sammen. Og det var, der kan den, der hedder nRows children. Og så bliver alle sammen proppet, det tager nemlig lige lidt tid. Og især hvis jeg putter sådan noget print ind, så tager det indrænd altså. Så, fedt med dig. Sådan. Ja, så lad os prøve at se children, nu er der kommet en kategorivariabel. Der. Godt. Og yes. Så lad os bare kigge. Godt, yes. Ja, så har vi fået de to, eller de variabler proppet ind. Kategorivariablerne i children. Og ja, det var faktisk basically den del af det. Og ja, så lad os prøve at kigge videre. Fordi det som så var den næste opgave, det var så at gøre det her på et andet dataset. Så det jeg ville gøre, hvis det var mig, så ville jeg kopiere det hele over i et nyt script. Og jeg kan se, mange af jer gør også det, de putter nogle nye kommentarer ind, faktisk hele opgaven, så det er genialt. Jeg vil sige, read til sv data, det var så den med 500, personer, gender, den der. Yes, og sats på alt går godt. Children, nu har jeg så kun fået 500, men de har en, ja, og der er en kategorivariabel gender. Og så skal vi på at, de har beregnet et indeks, men vi skal prøve at lave en, prøve at beregne vores eget. Så man kunne gøre det, at man lige tog den fra, som de har lavet. Så får man også lige øget i det. Så siger man children. På den gamle måde. Vi siger alle rækker, men vi vil ikke lige have den sidste søjle med, som er 2, 3, 4. Så væk med den. Og så ser children pludselig sådan her ud. Godt. Så ja, så kører vi videre. Vi skal have lavet en status. Og det er en god idé at lave en test case. Og lad os prøve at se TC'eren. Det er en dreng på 81 kilo, 150. Det er lidt pussy dataset, jeg har ude på Kaggle for at kigge. Og det skal man selvfølgelig huske, når man bruger et hvad er enhederne. Det er centimeter. Og det er kilo. Så det var den tid, hvor jeg fandt det. Og det var den her. Altså det er ikke super velvalideret, men nu tog jeg bare det, som vedkommende har gjort her. Og højden er så centimeter og kilo. Og så har de så 1, 2, 3, 4. Vi har vi også 5, der kan jeg huske. Men det skal lige få det frem. Ja, det var den sidste, jeg skulle have den frem. Altså, det var den der fil, der så skulle åbnes. Og skulle lave sådan en tom kolonne til BMI. Og så loop igennem hjælp indekstæller og indsætte BMI ud for formen. Og det der er ideen her, det er, at man ligesom skal prøve manuelt at hoppe igennem den her. Fordi det er klart, med vectorized operations, så kan den her laves rigtig hurtigt. Så, og lige om lidt, så gør vi også det til sidst. Fordi så kan man også ligesom forsøge at benchmarke det her, for at se. Okay, men der er altså en formel. Så vi siger ny kategori baseret på, det er age, men højde, weight, and weight. Og så var det, og så kan man sætte dem ind, så vi ved, under, skal vi se, hvad det havde, under 18,5, under 18,5. Så var det undervægt,
20. Så er det normalt. Så var de mellem 25 og 30. Korrekt. Korrekt. Og det sidste. Over 30. Svært. Yes. Godt. Det er så dem. Så laver man en den der manuelle test, som er hernede. Vi har altså nu TC, weight og height. Så vi siger, hvis TC, TC BMI er, sorry, min lille editor driller mig, er mindre end 19,5. Så er det ikke noget med print team, men så siger vi, kunne godt faktisk. Skulle vi gå herned? Det ville jo rart, hvis man bare kan springe i mål. Det kunne jo være fint. Nu siger vi, at vi har den her BMI, der kommer ned. Så siger vi, if BMI er mindre end 18,5. Hvis man synes, det er for mange steps, eller for hurtigt, så er det, man gør det her i stedet for. Print. Under vægt, else, over, ja, fordi så kan vi i hvert fald få det testet. Vi har TCBMI, men TCBMI har vi jo ikke fået lavet, så der er et ekstra step her i forhold til den anden opgave. Så vi skriver TCBMI, hvad er du? Jeg gør det lige lidt anderledes, men vi beregner TCBMI, som er TC, det var vægt i kilo, divideret med, og det var så i højde, så vi siger TC højde, men de der med 100 for centimeter, den er opgivet, vi skal op i meter, sådan, og den skulle så opløftes i anden potens, sådan. Lad os prøve at se, hvad den giver TC BMI. Den var 21. Okay, jeg ved, at den er så mega høj. Godt. Så det vi siger her, det er, at vi siger PCBMI, hvis du er den der, ellers print over. Det er jo fint. Nå, så er der forskellige måder at gøre det her på. Fordi hvad nu, hvis der kommer en, der så er, skal differentieres mere, fordi jeg skal op og fange en, jeg skal så fange normalvægten, overvægten og svær overvægt. En måde at gøre det på er at begynde at konstruere, når jeg siger else if, så skal man have nogle konstruktioner. Man skal sige TCBMI, hvis du er større end 18,5. Og her skal man afgøre med sig selv, fordi man skulle jo nødvendigt miste den der, hvis der var nogen, der var 18,5. Så man kan sige større end eller lige med, hvis man tager den med. Man skal bare huske at have den med. Du skal være større end eller lige med 18,5. Og du skal også være mindre end, hvad står der? 25. Så det er en måde at gøre det her på. Og nu kører vi den her manuelt igennem. Det er fordi den der else if fungerer på den der måde, at hvis den først er ramt ind i en af dem, så dropper den de andre test. Så basically er det her en anelse overflødigt. Forstået på den måde, at hvis den rammer ind her, og rammer en, der faktisk er undervægtig, så vil den ikke køre herind. Men nu får vi også en lille øvelse i, at det her virker. Så det var print normal. Så skal vi have noget mere af det her. Nu kopierer det bare, fordi den skal godt nok bare sidde og skrive. TCBMI, du er større end, eller lige med 25, mindre end 30. Og else. Fordi det er så resten, der bliver dækket af det her. Så skal vi have dem her ind. Else, print. Jeg skal lige have en print med også her. Print, hvad skal vi sige, svær overvægt. Det skal være et ord. Svær overvægt. Jeg mangler en print. Så, print. Overvægt. Sådan. Yes, så skulle det jo så gerne være sådan, at jeg nu skal begynde at teste nogen igennem. Det var altså en normal der åbenbart.
Lad os prøve at se. Lad os prøve at se, hvad der har had children. Lad os se, hvad var der i den der 109. Så er der ikke en af... Skal prøve at gå træeren. Ja, fordi det... Så siger vi, at vi tager træeren. Du er svær overvægt. Godt. Og man kan jo se igen, nu apropos den der forsikringssag, man skal jo sørge for, at man har lavet sin beregning rigtigt. Ja. Det der så var ideen, det var, at vi smider det her ned i den her funktion. Så nu havde jeg jo kopieret hele, så jeg kan bare slette alt det her. Og så putter jeg de her linjer ned i, som så er, nu er vi oppe på 8-9 linjer. Kommer herind. Og de skal også lige skubbes den vej der. Og så kunne jeg jo kalde den TC BMI, for jeg slipper for at skrive så meget. Godt, nu har jeg så den her funktion. Nu skulle jeg så gøre det med retvalg. Retvalg. Tom fætter. Og så skulle du så lave så om til retvalg. Lige med det der. Og det gentager jeg så hernede af. Den der. Den der. Og den der. Og nu tror jeg, den er ligeglad med praktikken. Det her burde virke. Så mange er det eneste, man altid skal huske. Synes jeg, det er simple return. Retvalg. Sådan. Og især i den her situation. Godt, så laver vi funktionen der. Og i stedet for at gøre det her manuelt her, hvor jeg bare siger den der. Eller jo, så kan jeg jo nu sige TCBMI. Kald den, der hedder give status. Og så siger den cannot finde TCBMI. Nå, undskyld, ja. Ja, sådan. Det går stærkt. Så siger vi, sorry, jeg har givet status, og TCBMI funktion er den her TCBMI. Den giver mig så kategorivariablen. Unexpected i TCBMI. Ja, nu giver mig det. Ja, da. Sådan. Boom. Hvad blev du til? Du blev svær overvægt. Og så var det, hvis jeg tog, var det 11, så var jeg vist normal. Ja, godt. Det var så det. Så skulle jeg jo egentlig have computet, fordi jeg bruger jo, jeg skal lave BMI-dæmsen. Så jeg skal nu beregne BMI på hele data framen. Og det giver jo anledning til at kunne vise, hvordan man kan gøre det vectorized. Fordi den her funktion, jeg har heroppe, kan jeg faktisk fyre af på hele data framen. På kolonnerne. Fordi det er vektorer. Så det jeg kan gøre, jeg kan altså tage funktionen. Så kan jeg sige, at jeg skal have en i min data frame, der hedder children. Der skal jeg have en, der hedder TCBMI, det er måske ikke så godt. Vi skal kalde den, vi kalder bare BMI, fordi det den laver. Og det er så præcis ikke TC, som var min test, men hele dataframen, som var children, weight, og det gik lidt der, children, height, den der. Så den skulle så gerne netop lave det hele, og beregne BMI der. Sådan, at jeg nu kan køre den her på, at jeg så kan bruge loopet igennem hele dataframen. Og så er det i stedet for, lad os se, det er, nu skal jeg lige, nu har jeg så, jeg bruger så 1, 2, 3, 4, 5, 5 til bare en 4 med. Jeg kan også bruge quotes. Så children 4, du skal være den der. Ja, vi kan gøre sådan her for eksempel. Og den hedder stadig give status. Så den skulle meget gerne, hvis nu fyre helt, jeg har også været igennem, den skulle så gerne give den der, men den her. Ja. Så nu har jeg en kategorivariable beregnet på den her måde. Og så er der sgu en halv time.
Så det var ligesom det, der skulle være løsningen på den her opgave, at man altså har lavet det her. Ah, det var den sidste ting, jeg ville lige vise det der med else if. Det er en detalje. Ja, men ideen er, at hvis den først hopper herind, så hopper den ikke ned længere ned. Så derfor kunne man hele tiden sige, jamen hvis jeg har ramt den der under, så sker der ikke noget. Det vil sige, at jeg behøvede egentlig bare at sige, at du skal være under 25. Hvis du er det, så hopper den derind, giver dig normal, og så hopper den øret helt ud. Eller, så jeg behøver ikke det der, så kan jeg sige, eller hvis du nu er under 30, det vil sige, hvis jeg kommer med en, der for eksempel er 28, så siger den, nej, jeg besøger ikke dig, jeg besøger heller ikke dig, men jeg besøger dig, og så hopper jeg øret ud, farvel, og returnerer et valg. Så det her giver sådan set den samme. Ja, nu kan vi jo så sammenlignes der. Jeg kan bare lave en ny children i 4. Jeg kan ikke lige huske, om der kan ikke lave en. Når jeg gør det sådan her, så kan den ikke. Så nu laver vi en children status 2, eller den bare. Som er fyldt med de her ind her. Og så prøver vi at putte den i. Den er så nok blevet til den. Children, hvor blev jeg? Status 2. Jeg kan bare kalde den status 2. Status 2. Du er dig. Og så skulle der helst ikke være nogen forskel på de to. Så er der bare det. Kan du lave det der? Status. Gør den ikke det? Godt. Ja, og så kan man så bruge, så kan man begynde at sammenligne dem her og se, er der stadig de, det er faktisk sjovt at løse, det må vi gøre på et andet tidspunkt. Godt, men nu er tiden også mega meget gået. Men det var så ligesom løsningen på det her. Og den kan jeg jo gemme og så lægge op på et tidspunkt, men nu lukker videoen.